Hej til alle sammen, og hjertelig velkommen til den. Og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi spille CSGO med Noras ven Mikkel, og det er selvfølgelig mig. I ved godt, hvis I kan høre det, så har jeg fundet en ny mikrofon. Ja, han er den, der har lavet den mest kendte sang på den her kanal. Så I ved godt, hvem han er. Ja! Yeah! Fortnite. Ej. Det er det værste i verden. Nu kræfter med se. Nora, pas på for helvede, de kommer. Nora, ikke løb op! Hvorfor? Jeg glemmer at skifte våben. Jeg har bare en håndpistol. Okay, jeg har dræbt en. En med. Nora, Nora. Nora, nej, Nora, nej. Tag den her, Nora, tag den her. Nora. Hvad laver du? Han er vanvittig med den der AK. Ja, Nora, man skal sjovt nok ikke bare push ud sådan der, for de er jo mega gode. Ja. Okay. Fuck your lort der. Специи есть кто с микро? FC Midtjylland. Nå ja, jeg har kigget. Первое место Лалёку. Jeg har helt glemt, at vi har webcam på. Hvad så? Og alle dem, der kigger på den her video, skriv i kommentarerne, hvis I har haft en god jul. Ja, jeg har faktisk også lagt 2 videoer ud her i julen, jeg er ret inde på. Og synes, er I ikke også skuffet over, at der ikke er kommet en julenissen 7 ud? Fucking jul? Nå. Ну даже им толком. Det er jeg i hvert fald ikke. Jeg er sådan lidt ligeglad. Ja, det er også. Altså, når man i top. Ja. Okay, hvem vinder? Hvem vandt? А у нас все нормально. Det går vi. Vi vinder. Vi fører. Vi fører 2. Og kom sammen. Nej, Nora. Okay, det er mig. Jeg tænker, Mikkel, vi skal starte med. Jeg tænker også, vi skal have det sjovt i den her video, så vi skal sige nogle ønsker. Nej, noget vi har fået. Skal du starte med? Jeg har fået en shotgun. Jeg har fået en shotgun. Er det så en ægte shotgun, Mikkel? Nej, det er en softgun. Ja, godt. Så det ligner en rigtig en. Og jeg har fået ja, et par et sindssygt løbehjul. Boja! Smid ham der ud. Ja, han skal ud. Hvor fik du lige ham? Ja, jeg dræbte det. Nej, han skal af. Ja, du dør i hvert fald. Nå, men jeg tænker, jeg skal sige et ønske mere. Nej, nu skal vi koncentrere os om spillet. Men hvis I har nogle ønsker nede i kommentaren, som I ikke har fået, så skriv lige også det, I har fået. Hvis der overhovedet er nogen, der gider at skrive kommentarer. Men hvis der er nogen, der gider... Køb den! Nora. Køb Desert Eagle, køb Desert Eagle. Den har... Desert Eagle, det er den bedste omnisol. Jeg føler, du er god til det her. Øj, han headshotter mig bare. Nå, men, I kan også lige sige, hvem I har holdt jul med, fordi jeg har holdt jul sammen med min, hvad hedder det, bedsteforældre. Og Mikkel, han har holdt jul med. Er du død, Mikkel? Hallo? Men jeg mutede lige hurtigt, fordi min storebror skulle lige sige noget til mig. Så det er i orden. Ja, det er helt fint. Hvorfor sidder jeg ikke? Er du stadig inde, Mikkel? Ja. Right, det er ikke like on. Så får vi da lavet mange runder, hvis man kun laver 4 minutter. Ej, vi skal da meget langt. Og hvis I gerne vil se flere CSGO-videoer, så skal I skrive det i kommentaren. Nora, så husk at jeg har faktisk lavet en anden CSGO-video. Og det er faktisk en af mine mest kendte videoer. Er den ikke 200 visninger? Det er faktisk min mest kendte gaming-video. Нижняя двое. Det er min mest kendte gaming-video. Det er faktisk ret...
Hvis vi slår den her, hvis vi får 3 visninger i de første 10 minutter, nej, i de første time af den her år, så laver vi en case battle. Nej, så åbner vi cases. Så åbner vi et par cases. Så bruger vi penge på dem. Ja, så bruger jeg lige lidt penge, og hvis du også, så må du gerne. Og Mikkel, Hvad? ved du egentlig godt, jeg skal ud og stå på ski her i januar? Det har du sagt. Hvad? Det har du sagt. Nå ja, det kan godt være, jeg ikke har det faktisk. Nej, kom nu, Timmy. Vi har en player tilbage. Han har 7 våben, han får sniper. Jeg sidder med en shotgun lige nu, så jeg er klar. Nå, min shotgun. Ja, det er ikke så godt. Ja. Jamen, det går. De har plantet bomben endnu. Чё он может? Skyd! Понял. Hvad er det, han laver? Nej, han er så ringen. Jamen, han står hjemme. Han står og camper bomben. Nå, Gør han? han frelste ham med bomben, og så... Hey! Læg våbnet! Det er bare Mikkels storebror alle sammen. Han er sådan lidt... Han prøver lige at skyde mig, så jeg nåede rigtig reload min shotgun. Nå, ikke den der vej. Ja, det har du ret i. Nej, for helvede. Og hvis I synes, det er fedt, at jeg har fået webcam på, Lad mig køre nu. så lad være med at... Jeg er jo... Hvis I synes, det er fedt, at vi har webcam på, så bare subscribe. Bare gør det. Nu er venlig. Fordi kan vi ramme 100 subscribers? Kan vi det? 100 subscribers. Let's do it. Oh shit, der er en der. Er det ikke rigtigt, Mikkel? Vi skal ramme 100 subscribers. Jo, du skal ramme det. Ja. Og så hvis vi tjener penge på den her video, så får Mikkel 50%. Og jo flere penge giver os, jo flere bokse. Så får en million visninger. Og er det ikke rigtigt, Mikkel? Jo flere, hvis de giver os 1000 subs, så kan det være, at vi kan åbne 500 bokse. Nej, det kan det overhovedet ikke. I 500 bokse, det svarer til cirka sådan 20.000 kroner, tror jeg. Jeg tror, man får det. Eller, det gør det ikke. Det svarer 500 cases, det svarer nok til sådan 10.000 kroner. Hold da op. Ja, det kommer an på, hvad for nogle vi kan i hvert fald åbne mange cases, hvis de giver os mange. Ja, visninger. Vi bruger det til måske åbne 200 cases. Og hvis vi får penge på videoerne, så bruger vi... Og en, hvad det hedder, en Sapphire Butterfly Knife eller sådan noget, eller en Karambit vil jeg gerne have. Jeg vil gerne have sådan en fed tiger. Jeg tror det hedder en Tiger Eye Karambit. Så vil jeg sgu gerne have. Så vi kommer bare 4 mand på shotgun. Endnu. Oh shit, der kom en fra den anden side, Du døde, ja. Men du fik da også en kill. Ja, jeg fik en. Er du død? Nej. Du er den eneste tilbage på holdet, tror jeg. Ja. Nå, hvorfor købte du det der våben? Jeg fandt den på jorden. Hvorfor køber du ikke nogen våben? Ha! Nej. Nå, hvad? Nå, hvorfor køber du ikke våben? Den er mega OP. Nej, den er ret dårlig. Nå, bare tryk på B. Så køb en DS lige. Ja. What the fuck? Det lyder sådan. Og den her video... Jeg skal lige købe nogle bomber lige hurtigt. Den her video, den skal da selvfølgelig være 20 minutter. Jo, vent. Jo, måske. Den skal være 20 minutter. Oh shit, jeg er død. Jeg er også død. Med høns. Hey, Nora. Hvis jeg sender et billede af min shotgun, kan du så godt vise den på din webcam? Så kan de andre lige... Det kan dem folk, der ser med, de se den.
Den er så sej. Nå, okay, så du sender den, eller hvad? Kan du ikke lige vente med det til hele runden er færdig? Det der med, at der er nogen, der har fået 8. For så kommer vi med ud. Kan du så ikke vente? Jeg sender den. Jo, men jeg har bare det hurtigt sendt den der, så kom bare vente med at vise den. Nå, du har sendt den ind på Snapchat? Ja. Ah. Jeg kan ikke gøre det på Discord. Nej, det har du selvfølgelig ret i. Okay, nu skal jeg lige se. Nu får vi lige en hurtig. Du laver lige en hos. Jeg håber, I kan se den. Det er det Mikkel Shotgun. Se den. Og alle sammen Mikkels kode på hans telefon, det er... Hey! 6. Men Mikkels telefon, den er pink. Nora, prøv lige at stoppe med at filme. Hvorfor? Er du stoppet? Nej. Jeg kan ikke stoppe. Nora, det er min kode. Det kan det godt være. Du kan bare sige min kode. Ja, men hvordan skal de finde din telefon? Nora, tro mig. Der er den gode nu. Og Mikkel, han bor i Tyskland. Mit. Vi har jo ikke en video, hvor vi siger, hvor vi bor. Eller vil vi... Ja. Nej, afsvaret, svar... Normalt så er han nogle gange på Bornholm, men i dag der er han i Tyskland. Bornholm? Er du live? Nej. Hvad har du ønsket dig til jul, du ikke har fået? Jeg har ikke fået nogen af mine ønsker. Har du fået en drone? Har du ikke? Nej. Har du fået nogle af dine ønsker? Jeg har fået AirPods Pro i stedet for. Og et ur. Hvad vil du helst tage? Ur, Pro'en eller dronen? Nå, hvor fint så ikke den? Den er... AirPods Pro, den koster 2200. Dronen koster lige det. Hvis jeg havde fået dronen, så havde jeg ikke fået særlig mange andre gaver. Med queen, lige slå bøger. Og hvis I gerne vil vide, hvor mange år Mikkel han er, så er han 27. Hold nu kæft, bro. Du kan ikke bare sige min alder, altså. Det kan du ikke bare. Du kan ikke bare sige, at jeg er 27 med på kamera. Det vil ikke have andre folk til at vide. I'm a predator. Så mange år her. I am Luke the Predator. Ingen forstår, hvad du siger. Hallo, vi er altså ikke engelsk kanal. Vi er altså Danish. We speak Danish, not English. Har du ikke lavet en engelsk video? Jo, hello everyone. Ja, det er ingen. Og du kunne ikke tale ordentligt engelsk. Nej, jeg kan ikke finde ud af det. Sagde hun også i går? Anyway, jeg har rent faktisk 3 kills. Og mor går i skifejde eller har. Og tænker nok, hvorfor jeg ville lige pludselig bare have webcam på. Det er fordi, jeg ikke har fået det her til. Det er fordi, fucking jul, sjovt nok. Ja. Og hvis I gerne vil vide, hvor I kan få det her henne, det er et webcam C920 Pro HD streaming webcam, så I køber den bare. Kan det dog være lækker navn? Nå, ja, det er det, den hedder. Hvad har den kostet? Det ved jeg faktisk ikke. 400, tror jeg. 400? Det kan godt være, at jeg sådan en. Det kan faktisk godt være, at du kan ønske dig. Men kan du overhovedet filme på din computer? Det kan du godt. Ja, det kan jeg sjovt nok godt. Jeg har et filmeprogram. Fuck. Og Mikkel, jeg siger bare lige, det er ret svært at koble... ja, det kan fucking godt være. Jeg kunne simpelthen ikke give større fuck. Men jeg kan godt hjælpe dig. Nora, jeg har 3 storebrødre, der ved alt om computer. Ja, du ved også noget om webcam. Ja, Nora. Okay, Nora, må lige sige noget. En af mine storebrødre, det skal du lige tage med ind i videoen. Nej, Nora, du kan godt klippe det ud, fordi jeg har klippet en af dine videoer før, og der kunne jeg selv klippe noget ud. Så skal vi klippe meget ud. Ikke? Jeg har ikke klippet på noget til. Ja, men nu er det bare fordi min
Du har ikke filmet? Jo. Nej, nu du prøver at klippe ud, og du skal redigere videoen. Nå, men... Nu tag det blåhold. Jeg slår bare... Jeg tænker, at vi skal til at slå videoen af. Allerede? Vi har spillet i 15 minutter. Så det bliver vist... jeg skal lige ud her. Det bliver vist alt på den her fucking video, så ses i næste video, når måske CS Showcase Opening, hvor vi får en fucking